dem, der kun har lyst til at hoppe i havet, når temperaturen er på den gode side af de 20 grader. Sådan en er jeg for eksempel. Og så er der så også dem, der er lidt mere modige, som gerne lige døber sig i vandet, selvom det er vinter. Det er vinterbaderne. Men så er der sådan en som Mette Thomsen, som du kan se svømme her bag mig. Hun er såkaldt issvømmer, og det vil sige, at hun kan godt lide at svømme flere hundrede meter i det iskolde hav. Svøm aldrig alene. I en mobilsauna i Tisvilde Leje. Altid under opsyn. Gennemgås de vigtigste forholdsregler. Ha' altid en hovedbeklædning som en badehætte på. Inden en gruppe issvømmere i dag skulle træne i det åbne hav. Du kan godt lige nå det. Løb derude. Vinterbadning er blevet ekstremt populært, men som issvømmer har man også brug for sikkerhedsudstyr som en luftfyldt havtaske. Men den er så vigtig. Da man skal mere end bare dyppe. Ja, vi har lavet en bane herude på 25 meter. Så nu har vi nogle mærkninger, der gør, at vi kan gå i vandet og se, hvis vi har svømmet det frem og tilbage. Så har vi jo taget 50 meter, så har vi den 4 gange, så har vi taget 100. Mette Thomsen deltog til VM i isvømning sidste år, hvor hun kom hjem med 5 ud af 7 mulige individuelle medaljer. Nu er håbet, at Danmark til næste måneds VM i Tallinn i Estland kan stille med intet mindre end 100 nye sportsstjerner. Jeg har ikke prøvet at være vinterbader. Jeg har kun prøvet at gå ud og svømme frem og tilbage, og så har jeg fundet ud af, at det kan jeg godt. Og det giver bare en rigtig god følelse i kroppen bagefter. Dagens træningslejr var et samarbejde mellem foreningerne i Roskilde og Tisvilde Leje, som trods det store overskud i de kolde omgivelser. Jeg er nok nødt til at lige gå ud og skylle mine ben. Også nødt at komme tilbage i den varme sauna. Jeg synes, det bedste ved at være isvømmer, det er faktisk det fællesskab, der opstår ved, at man er isvømmer. Og selvom alle kan være med, bliver de ekstreme forhold for meget for både kamera og journalist. Kroppen giver nogle signaler, som man faktisk overhovedet ikke var klar over, at kroppen havde. Som tydeligt kunne mærke signalerne og måtte holde sig til de mere humane temperaturer. Men for de måske kommende verdensstjerner var træningslejren i de kolde bølger ikke helt slut endnu. Så tager jeg min på her. Og turen gik igen ud i det 2-3 graders varme vand. Inden svømmerne snart er klar til at kalde sig VM-deltagere. Hvis man bare kan være 1 minut i koldt vand, svarende til den temperatur lige omkring frysepunktet, og tage det tag, der gør, at man kan svømme distancen i en almindelig svømmehal, så kan man faktisk være med i VM. For bare få år siden deltog kun 3 danskere til VM, men tilbage i saunaens varme igen, håber ildsjælen Mette Thomsen, at populariteten fortsat vil stige. Ja, jeg håber jo, at det bliver Danmarks nye nationalsport. Hvis du har is i maven og har fået lyst til at prøve det her med at være issvømmer, så er der altså allerede igen i morgen en mulighed. Det er kl. 11 ved Himmelsøen i Roskilde, og det koster 50 kr. At være med.